Vi kan definere sinus og cosinus ved at starte med at gøre det for en spidsvinkel. Så nu tegner jeg lige en enhedstrekant, det vil sige en retvinklet trekant med en hypotenuse, der er 1. Og vinklen her, den kalder vi V. Så kan vi definere sinus og cosinus til den vinkel V vil være henholdsvis længden af den modstående katete og den hosdækkende katete. Så her, der har vi sinus til V, og her, der har vi cosinus til V. Sådan der. Den her definition dur selvfølgelig ikke, hvis at vinklen er ret, eller hvis vinkel V er ret, eller vinkel V er stump, så der kan vi så udvide vores definition. Så det gør med at tegne en enhedscirkel. Nu tegner et koordinatsystem, lodret streg, vandret streg, pile i positiv retning på akserne, og så tegner en enhedscirkel. Det vil sige, at den har centrum i 0,0 og en radius på 1. Det er ikke så vigtigt, at man tegner en fin cirkel, bare det tydeligvis er en cirkel. Og så tegner jeg så en vinkel. Og en vinkel har jo to sider, to vinkelben. Nu siger vi, at den ene, det ene vinkelben ligger langs en positiv del af x-aksen, og det andet kan jeg så tegne i et af de fire kvadranter. Nu tegner jeg bare igen en spidsvinkel, det vil sige, at det andet vinkelben ligger i første kvadrant her. Så markerer jeg med en vinkelbue her, at det er det her, der er vinklen. Og så giver det navn, f.eks. V. Nu kan jeg definere sinus og cosinus. Det her vinkelben skærer enhedscirklen i et punkt, som man markerer tydeligt, som man kalder for retningspunktet, eller store R. Fordi det markerer en retning. For eksempel det her, det er lodret opad, det er nord, det her det er syd, det her det er vest, og det her det er øst. Så retningspunktet her er et punkt, og det har en x-koordinat og en y-koordinat. Og så definerer vi så ved, at retningspunktets x-koordinat, det er cosinus til vinklen. Det vil sige, vi kan gå ned her, og så aflæse, hvad cosinus er. Retningspunktets y-værdi, det er sinus til vinklen. Det vil sige, at vi kan gå ind her og aflæse sinus. Her i første kvadrant, der vil både cosinus og sinus være positivt tal. Man kan sige, at det er længden her, der er cosinus til v, og længden her, der er sinus til v. Og vi kan faktisk se, at herinde har vi faktisk den der enhedstrekant fra før. Fordi det her, det er jo en enhedscirkel til radius. Det er jo 1. Afstanden herfra hertil er 1, og da vi går vandret, lodret, så er det her en retvinklet trekant, og det er også en enhedstrekant. Hvis nu vi havde, at det var en stum vinkel, det vil sige, at det andet vinkelben lå i et andet kvadrant. Her, der er retningspunktet, kan vi derfor retningspunkt 1, der kan vi kalde for retningspunkt 2. Det her, det er V1. Og så tegner vi så vinklen her, det er vinkel 2. Så kan vi så igen se det her punkt. Går ind til y-aksen, der har vi sinusværdien, det er positivt. Retningspunktets x-værdi, det er cosinus her, den har faktisk en negativ cosinusværdi. Så sådan definerer man sinus og cosinus. Det vil sige, retningspunktets koordinater er sinus og cosinus. Hvis man skal definere tangens til en vinkel, så gør man det ved, at man skriver, at tangens til en vinkel er sinus til vinklen divideret med cosinus til vinklen. Og hvordan husker man, hvad der skal stå øverst og nederst i brøken? Man kigger på sine to akser og siger, sinus hører til y-aksen, den ligger øverst. Det vil sige, det passer ikke, men man kan sige, den ligger i hvert fald på en eller anden forstand over x-aksen, og derfor så skal sinus stå over cosinus.